Dennis Klysner. Jeg er 33 år og butikschef i Helsingør-butikken. Jeg har 10 års erfaring i tingene, og 5 år har jeg været ledelsesrepræsentant for arbejdsmiljøet i Tingle Shops. Og jeg glæder mig rigtig meget til det videre arbejde. Ja, jeg hedder Kenneth Sønberg. Jeg sidder oppe i vores HR-afdeling som HR-konsulent og har ansvaret for vores arbejdsmiljøarbejde her i Tingle og hjælper blandt andet Dennis med at finde arbejdsmiljørepræsentanter i shops, men også i alle andre afdelinger i Tingle. Så jeg er en supportfunktion til vores arbejdsmiljø. Jamen, vi søger 2 arbejdsmiljørepræsentanter fra shops, 2 medarbejdere, som har lyst til det arbejdsmiljørepræsentanter, og hjælpe Dennis med arbejde. Det handler om, at vi er jo 53 Tingle-butikker, og der er nogle arbejdsmiljømæssige udfordringer. Og der har jeg som ledelsesrepræsentant brug for 2 medarbejderrepræsentanter til at have et overblik over, hvad der sker derude i butikkerne. Og man får dermed også et super fedt netværk og lære en masse nye mennesker at kende. Hvorfor skal shops have arbejdsmiljørepræsentanter? Jamen, først og fremmest er det et lovkrav. Det er krav om, at vi skal dække hele virksomheden med arbejdsmiljørepræsentanter. Og da shops er en unik og særskilt enhed her til, som har deres problemer at slås med udfordringer, så skal de også have deres egne medarbejderrepræsentanter. Så det er først, men også fordi, at det giver god mening at inddrage medarbejdere i det her arbejdsmiljøarbejde. Det skal de også, men det er dem, som har en stor viden. Og hvad er det for nogle opgaver, man bliver stillet for som arbejdsmiljørepræsentant? Det har sådan lidt et tabuemne af en eller anden årsag, det her med at være arbejdsmiljørepræsentant. Det er ikke så, at man skal gå og være politimand. Det er ikke det handler om. Det handler om at hjælpe dine kollegaer med spørgsmål, hvis der er sket en faldulykke, hvis der er fugt i en kælder. De her udfordringer, som der nu er i butikslokaler, udluftning, hvem skal man have fat i? Så det er ikke noget, man skal bruge flere timer om ugen på. Det er slet ikke det, det handler om. Det handler om at have et fedt overblik og lære en masse mennesker at kende på hovedkontoret, så man ved, hvem man skal have fat i. Og så i år har vi valgt at have fokus på konflikthåndtering, altså kundekonflikter. Det bliver fokus på shops, fordi det er noget, vi kunne se på sidste års arbejdspladsvurdering. Det var et område, vi skal prioritere. Så det bliver i hvert fald fokus på det i år. Og hvad får man ud af at være arbejdsmiljørepræsentant? Jamen, det som den følelse, jeg har haft gennem de sidste snart 5 år, jeg har været ledelsesrepræsentant, det er jo netop det her kæmpe netværk, man får. Derudover så bliver der også taget hensyn til, at når man skal på kursus eller på hovedkontoret, så er det jo ikke fordi, at ens salgsbudget vil være det samme. Du bliver også kompenseret for den dag, du bruger på det, når du er ude. Så det er ikke noget, der vil gå ud over ens arbejdsdag i butikken. Og samtidig med, at vil man gerne gøre noget karriere og lære nogle mennesker at kende, så man får et super fedt netværk, synes jeg. Ja. Mere ansvar. Ja. Hvis nu man har lyst til at være arbejdsmiljørepræsentant, hvad skal man så gøre? Men man kan kontakte Dennis eller mig selv på vores telefon, mobilnummer eller mail. Og så skriver man, at jeg har lyst til det. Og så vil vi så for at samle sammen, og hvis der er flere kandidater ud over de 2, som vi søger, så vil vi holde et kampvalg. Men det skal vi tage til den side, hvis det bliver relevant. Men ellers kontakt Dennis på vores mobil eller mail, så tager vi det der. Tak skal I have. Selv tak.